Vi har nemlig Yahya Hassan med os. Nå, på en telefon får jeg at vide. Nej, han er med fra Aarhus-studiet. Yahya Hassan, kan du høre mig? Ja, det kan jeg meget vel. Det er godt. Så kan du måske... høre mig? Ja, jeg kan høre dig tydeligt, og klart, jeg kan også ovenikøbet se dig. Prøv lige at forklare, fordi der er noget usikkerhed, både omkring spørgsmålet om eksklusion, og spørgsmålet om, hvorvidt du har været anholdt. Først og fremmest, er du blevet ekskluderet af Nationalpartiet? Der er ikke tale om en decideret eksklusion i den forstand, da det jo ikke er sådan nogen traditionel form for eksklusion, som er foretaget. Det foreligger således, at jeg på et tidligt tidspunkt i den politiske proces har gjort det klart for partiet og for min formand, at jeg er en person, som er truet og som bliver nødt til at slås med folk på gaden. Sådan er det. Jeg har ikke nogen livvagter. I vil ikke gå i mine sko. Fint nok, så bare pas jeres laksko. Lad være med at blande jer i min forretning. Hvis der kommer voldsmænd, forbrydere, bandemedlemmer, LTF, Black Army, chakaler, lømler, som truer den almindelige borgers tankefrihed, så er der ikke nogen, der kan gøre noget ved det udover mig, og det skal I bare lade mig om, at jeg så oven i købet bliver chikaneret af politiet, forfulgt af politiet, aflyttet af politiet, sporet af politiet, at de forfølger mig, at de i tid og utid tager mig ned i hullet og banker mig ned i kælderen. Jeg har flere politiklager kørende imod dem. Jeg har politiattester. Jeg har vagtlægens ord for mine skader. Og det er ikke fordi, at jeg skal blive patetisk her og blufærdig og tage tøjet af og sådan noget, men jeg har der her på hånden i hvert fald noget blod og noget tydeligt, der kan ses, at jeg også denne her gang har fået en omgang med kniblen og har fået peberspray og har fået hele turen, og jeg har altså siddet i isolation siden klokken 11:30 i formiddags for ingenting. Og det er noget, som jeg skal forholde mig til hver evig eneste fucking dag, når jeg befinder mig i Aarhus. Fordi Aarhus, de bruger ressourcer på at have 2-3 fucking strisser til at køre efter mig hver eneste fucking dag. Og det ender galt for dem, fordi jeg har meldt mig ud af politik nu. Og hvis der kommer nogen og vil fuck med mig, vil dræbe mig, vil forulempe mig, vil frihedsberøve mig og torturere mig, og det er myndigheder, og det er bander, og jeg kan ikke stole på nogen. Hvad fuck vil I have, jeg skal gøre, mand? Jeg vil gerne snakke med Søren Pind om det her. Det her, det ender galt, fordi der er betjent. Og det ender galt for bandemedlemmer, der bliver ved med at chikanere mig. Jeg har kontakter i begge ender af kongeriget, og sådan er det. Og det må I lære at leve med. Jeg har det fint, som jeg har det. Jeg tager kampene op. Jeg laver mine bilag, og jeg snakker med folk på gaden. Jeg har styr på mine forretninger. Jeg skal nok finde ud af det her lort. Men I skal ikke komme og sige, at narkokørsel og alle mulige pis og lort og biljagt og sådan noget, det er ikke sådan landet ligger. Og alle jer, når I er færdige med jeres jakkediak og jeres bullshit, og debatten den engang dør ud, så ender jeg alligevel med at ringe til mig for at sætte gang i den igen. Og jeg skal nok holde maskineriet kørende. Jeg har en digtsamling, der kommer lige om lidt, og jeg bliver ved med at blande mig i debatten. Jeg bliver ved med at være politisk, og I har lige talt om de der fucking flygtninge. Deres bedste forældre er født i flygtningelejre, de er født i flygtningelejre, og dem der fucking er født her, det er ikke engang gået op for dem, de er født i en fucking flygtningelejr. Så jeg siger bare til jer, det er sådan her landet ligger. Jeg har ikke mere at snakke med jer om. Jeg har fortalt jer, hvordan landet ligger. Og fuck af med jeres borgerlige pis og alle jeres løgnhistorier. Og I kan bare smide alle de rænker I ved imod mig til min pik. Og den er omskåret, og den er flot. Og god aften til dig. Jeg synes, du er en fin fyr. Jeg kan faktisk godt lide dig. Undskyld tonen. Hej. Og hils Pia. Lød det altså fra Yahya Hassan som kommentar til, at han er blevet ekskluderet af Nationalpartiet her til aften. Vi har flere nyheder efter 22 nyhederne med Poul Erik Skammelsen på gensyn.